Inden jeg starter, så vil jeg gerne lige sætte nogle rammer for det. Jeg tror, det er meget vigtigt, når man laver sådan noget træning her, at man lige bliver lidt... Jeg ved ikke, om vi bliver enige om det, men i hvert fald den måde, jeg ser inspirationstræning på, det er, at I skal jo ikke forvente, at der kommer noget, der starter hernede fra, og så bygger jeg det metodisk hele vejen op. Inspirationstræning for mig, det er at lægge nogle dryp ned nogle steder med nogle af de temaer, som vi træner lige nu. Og så håber jeg selvfølgelig, at der er nogle af de ting, som I kan bruge i jeres egen træning. Så forvent ikke den der lange metodiske, men i stedet for, så har jeg taget tre temaer ud, som vi arbejder med i vores talentudvikling. Noget afleveringsteknik for os i Danmark, er det noget, vi har brugt rigtig meget tid på de sidste 10 år. Men der er også sket det, at det er blevet lidt terapi for os. Og derfor har vi inden for det sidste års tid prøvet at se, om vi kunne forfine produktet omkring afleveringsteknikken. For vi tror, det er utrolig vigtigt for vores grundspil, at vores afleveringsteknik den er god.